Mit navn er Line Thomsen. Jeg er pædagog, multimedieterapeut og børnestressvejleder. Og til dagligt arbejder jeg som tidlig indsatskonsulent i Dagtilbud Vest i Varde Kommune. Til efteråret, der glæder jeg mig til, at forældrebestyrelsen i Dagtilbud Vest inviterer jer til et gratis oplæg for forældre til børn i alderen 0-6 år, hvor vi sammen dykker ned i et emne, som vi alle sammen kender til, nemlig børns følelser, og hvordan vi som forældre kan styrke relationen og nærværet i hverdagen. Og måske kender du situationen. Du beder dit barn om at tage sko på, og pludselig så står I midt i en konflikt. Og i stedet for at I får fundet en løsning, så ender du med at komme med et modkrav. Og det sker på os alle. Og også ofte uden at vi opdager det, er vi faktisk med til at optrappe konflikten. I oplægget giver jeg jer både indsigt og konkrete værktøjer, men først og fremmest håber jeg, at I vil gå hjem med følelsen af, at I er gode nok, lige præcis som de forældre I er. Det bliver et hjertevarmt humoristisk oplæg, hvor vi mødes i øjenhøjde og uden en løftet pegefinger. Jeg glæder mig til at se jer til en aften, hvor vi sammen kan blive klogere på vores børn, og måske også en lille smule på os selv. Vi ses til efteråret.